Velkommen til Christianshavn. I dag vil vi gerne snakke med nogle af de lokale borgere om, hvordan de har det med at bo her. Så hvad karakteriserer Christianshavn? Jamen, i virkeligheden er det jo sådan noget havneopfyld. Ligesom man nu snakker om at lave, Lynetteholmen, så er Christianshavn jo tidligere bare sådan nogle små klatter, der så er fyldt op med jord, så vi kunne bygge her. Ja. Så det er jo sådan ligesom Københavns udvikling, som den fortsætter. Hvad karakteriserer Christianshavn? En gammel by, som er hyggelig og som lidt landsby i byen. Så er der Christiania jo, og ja, vandet, ja, tror jeg vil sige. Og hvad synes du, der er godt ved at bo på Christianshavn? Der er mange forskellige mennesker, og hyggelige bygninger og et godt miljø. Ja. Hvad synes du, der er godt ved at bo i Christianshavn? Jamen altså, Christianshavn har jo, selvom at det er blevet lige, for min mening, lige lovlig mondant, så er der stadigvæk plads til mange forskellige mennesker. Det kan man jo se både her på torvet og når man går rundt i byen. Sådan. Christianshavn, som vi er på lige nu, har en rigtig høj Gini-koefficient. Det betyder altså, at der er rigtig stor forskel på de rigeste og dem, der har mindst penge her på Christianshavn. Hvad synes du så, der er dårligt ved at bo her? Lige umiddelbart kom på noget. Der er jo altid nogle ting, der kunne være bedre, men ja. I forhold til andre bydeler, synes jeg sgu ikke, der er så meget dårligt. Det gør det. Og synes du, det er billigt at bo her i forhold til andre steder i København? Det er det ikke. Det er det ikke. Så det er jo selvfølgelig en ting, ja. Jeg kan sige, der ikke var så godt ved det, men det er der jo ikke så meget at gøre ved, når det er meget populært, så ryger priserne også. Ja. Hvad synes du så, der er dårligt ved at arbejde her? Det er jo ligesom... Ja. Jamen altså, der er også... jeg er gadefejer, ikke? Der er ret meget fest, og der er også en masse mennesker, der ikke er så gode til at sørge for at rydde op efter sig selv, når de tager ophold i byen. Ja. Og det er jo synd, fordi man skal jo bruge byen, men man skal rydde op efter sig selv. Og det sidste, synes du, det er billigt her at bo her, eller sådan at arbejde her i forhold til andre steder i København? Ja. Jeg kan også se priserne, hvis man lige skal ind og have en kop kaffe efter fyraften eller en bajer. Det er også alle sammen blevet meget dyrere. Ja. Og det synes jeg er lidt synd, fordi så ødelægger man den der mangfoldighed, som Christianshavn kunne være. Okay. Der er åbenbart ikke så mange, der gider tale med os her på Christianshavn. Det kan jo godt hænge sammen med, at de har et meget højt socioøkonomisk indeks, som betyder, at de lider ikke af et særligt højt socialt udgiftspres. Så folk prioriterer altså arbejde, i stedet for at tale med nogle gymnasieelever. Nu sidder vi i S-toget. Og vi er på vej til Sydhavnen. Så er vi ankommet til Sydhavn stationen. Okay. Det er billigere at bo her på Sydhavn. Det kan man også lidt få ud af, og det er så tæt bygget, som det er på Christianshavn. Så det er lidt billigere at bo her. Vi har fundet en person, som er villig til at svare på nogle spørgsmål, men de gider ikke filme, så vi filmer bare Cecilie i stedet. Hej, hvad karakteriserer Sydhavnen for dig? Jamen, Sydhavn, det er jo en transportby, så der er mange, der transporterer imellem byen. Der er mange, der arbejder inde i byen, altså inde i København K. Og det vil jo så sige, at dem, som bor her, der er mange, der er meget trafik om morgenen, og det er jo sådan en dårlig ting, men ja. Hvad synes du, der er sådan er godt ved at bo i Sydhavnen? Altså, det er jo forholdsvis billigt i forhold til beliggenheden, må man sige. Vi kan se på data, at der er et stigende befolkningstal her i Sydhavnen, og det kan jo hænge godt sammen med, at det ikke er sådan vanvittigt dyrt, i hvert fald ikke lige så dyrt som Christianshavn, og at det ikke ligger vanvittigt langt fra indre by, hvor mange går i skole osv. Jeg synes, det har været vildt spændende at undersøge de forskellige steder i København, og hvor meget det koster, og sådan levevilkårene osv. Ja. Synes du ikke det? Jo, fuldstændig enig. Det var meget interessant at kunne se den her skældring mellem både bygninger, men også personerne i byerne. Mm. Jeg tror, vi ligesom kommer frem til, at det er billigere at bo i Sydhavn, men jeg tror måske, at beliggenheden og sådan, jeg ved ikke, det er måske lidt federe at bo på Christianshavn, hvis man har råd til det. Ja, ja, det vil jeg helt klart også foretrække, også i forhold til afstand til skole og sådan noget. Men i forhold til pris, så synes jeg helt klart, det er et godt alternativ herude i Sydhavn. Mm. Også fordi man kan nemt komme ind til byen og sådan der. Det er jo fire stop med metro, eller S-toget, mener jeg, ikke? Jo, lige præcis. Og det er også det, man kan bemærke på dem, der bor herude, det her med, at det er grunden til, at de har bosat sig herude. Det er både pris, men også afstand. Ja. Enig? Ja.